Come to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en sangerinde, der turnerer det ganske land. Hun er lige i øjeblikket aktuel med et helt nyt julealbum. Hendes navn det er Helene Hørlyck. Velkommen til, Helene. Tak skal du have. Og hvordan er det at turnere Danmark rundt her i den kolde tid? Jamen, det er dejligt, det er hyggeligt. Det er dejligt især at møde mit publikum, bygge et publikum op, og fortælle, hvem jeg er, og mine rejser og historier. Og det gør du i øjeblikket i kirkerne, i hvert fald her i området. Ja. Du er i Klesborg i dag og havde Sund her lidt senere. Ja. Er der noget specielt ved at optræde i de her kirker, i forhold til, hvis vi tager koncerthuset? Altså, det synes jeg, det passer rigtig fint til julen, og især også til min type sang. Og den atmosfære og intimitet, der er i numrene, jeg har med. Så ja, en god samhørighed. Ja, så du kan ikke sige, at der er sådan en speciel forskel på koncerthus og kirke. Jeg forestiller mig, det er lidt mere intimt. Man sidder lidt tættere på publikum, og hvis det er et større hus i hvert fald, ikke? Ja, altså man ryger jo lidt tættere på det åndelige rum, som mange af de julesange, jeg har med, har. Men så samtidig så et publikum og den forbindelse, der er mellem mig og stemmen og publikum, jeg ryger selv ind i det samme rum. Lidt lige meget, hvor jeg er henne. Jeg er ligesom tuden på tekanden, der bare leverer. Håber jeg. Ja. En følelse. Og du har jo i det hele taget været meget rundt, så du kender en hel del til folk over den ganske verden. Og nu er du næsten også kommet lidt hjem igen. Viborg ligger jo trods alt ikke så langt herfra. Helene, fortæl mig lidt omkring det her nye julealbum, og hvilke sange, der er valgt ud til det. Jamen, det er en gammel drøm, jeg har haft om at lave en juleplade, som nu endelig er kommet i opfyldelse. Den hedder Christmas Songs, og det er en række internationale julesange, som selv betyder rigtig meget for mig. Og så nogle danske, der er en dansk salme, som vi altid skulle synge rundt om juletræet, og så har jeg skrevet 2 julesange som et nyt, frisk, hvad kan man sige, pus på noget dansk hygge. Så det har været rigtig spændende. Tændes tusind julelys, det stråler på vor jord, og himlens stjerner blinker ned til lille og til stor. Og de 2 julesange, du selv har skrevet, kan du fortælle lidt om dem? Ja, Sneblind var egentlig en sang, der startede i England med min engelske sangskriverpartner, som jeg så havde med tilbage. Og så skrev jeg den sammen med Markus Winther John og Søren Mikkelsen, og så endte den så med at blive dansk og hed Sneblind. Og så havde jeg en idé til sådan en lidt Driving Home for Christmas, ukompliceret, glad julesang, og det endte så med at være det december, som jeg også har skrevet sammen med Markus og Søren. Og man kan jo sige det med julesangen, det kan godt være, det kun synges i en begrænset del af året, men hvis man så først rammer rigtigt, så er det altså noget, man hører år efter år, generation efter generation. Ja, det kan vi håbe på. Hvad har du gjort for ligesom at gøre opmærksom på de her, specielt de nye, er jo dem, der er interessante for radiostationerne. Hvad har I gjort der? Har du været på en radiotur rundt og fortælle lidt om det? Jeg har været lidt på radio, men så har jeg også været i Godmorgen Danmark og synge det i december. Så vi prøver egentlig at skabe så meget opmærksomhed som muligt. Også sådan, at man forhåbentlig begynder at finde ud af, hvad er det, jeg kan give til publikum med den type sang, jeg møder dem i, og de sprog, som jeg synger på. Så jeg håber, de får en ny oplevelse, når man kommer til koncert hos mig. Så jeg gør så meget, som jeg kan. Nu har jeg kun været hjemme i 6 år, så
Ja, og det skal vi snakke om lidt senere. Du har været vidt omkring og lavet mange forskellige ting. Men det her med at skille sig ud, det er jo vigtigt. For hvis vi tager og kigger på julekoncerter i al almindelighed, så er ikke næsten alt, hvad der kan krybe og gå af danske artister ude på julekoncerter, men i hvert fald en stor del af dem. Og det her med at have din egen sound, er det det, der gør, at du mener, at folk så måske vælger at komme til dine julekoncerter? Ja, det håber jeg jo på, at jeg rammer noget følelsesmæssigt i publikum med min, jeg kalder det crossover-sang, så jeg bevæger mig lidt inden for et lidt andet område end pop og rock, hvad der nu end findes af koncerter, men og så kan jeg også godt finde på at synge en sang på italiensk og gå lidt mere ind i det klassiske rum, eller vælge en aria. Og nogle gange komme helt af mikrofonen, fordi at det akustiske er højt nok. Og det plejer at være noget, det kan se, at det er en anden oplevelse, og mærke det så tæt på. Så mærker man virkelig instrumentet på en anden måde. Det er der, hvor nakkehårene rejser sig, lidt. Ikke? Jo. Ja. Og vi skal lige ind på det her med din baggrund og sådan ting lige om lidt, fordi det her julealbum er faktisk din 5. udgivelse. Der kan være nogen, der sidder derude og tænker, Helene Hørlyck, hvor har jeg hørt om hende før, eller har jeg hørt om hende før, og sådan ting, men det er faktisk den 5. udgivelse. Ja. Du sagde det før, at du har været i Danmark i 6 år nu, fordi efter at du oprindeligt blev født i Indien, så voksede du op i Irak, Kuwait, og selvfølgelig Danmark og Viborg, som jeg snakkede om før, blandt andet her, ikke? Ja. Men det store udland har været det, der kaldt. Er det det album, som er kommet ud? Er det England, hvor du har opholdt dig i rigtig mange år? Ja, den første album var via England, men en, jeg indspillede på Ibiza. Via et tysk pladselskab og et amerikansk pladselskab. Og så nummer 2 plade var en, jeg lavede selv, som også udkom i min tid i England. Så ja, 24 år, det ligesom har været basen. Så, men alligevel har jeg fløjet rundt og indspillet dem. Så det gør måske ikke den store forskel, hvor man er henne i verden. International kunstner, ikke? Ja, præcis. Man fortsætter bare. Ja. Og jeg vil godt tænke mig at bevæge mig lidt tilbage, Helene. Er det okay med dig? Vi skal lige have fundet ud af, hvem pokker du er. Og jeg sagde lang tid har du? Har jeg fået fortalt, at det her er første del af en serie på 5? Nej, spøjtstid. Men fortæl mig, du er født i Indien. Hvorfor pokker er du født i Indien? Ja, det er et godt spørgsmål. Hvad er dine forældre, der der? Ja, præcis. De er vokset op i Indien. Begge mine bedsteforældre var missionærer i Indien. Så mine forældre er vokset op ude i et lille indisk samfund. Og der bliver jeg så også født og kommer til Danmark som baby. Men stor tilknytning til landet, især for mine forældre og bedsteforældre. Ja, og når jeg sådan læser, så står der altså også noget Kuwait og Irak. Ja, det er rigtigt. Men hvad pokker laver du der? Vi følger min far rundt på hans arbejdspladser, sådan cirka hver 4. år. Men der boede vi i Basra i en ørkencamp i 3 år. Og når jeg siger ørken, så mener jeg en container, der bliver sat i sandet. Og der var vi i 3 år, sammen med andre familier fra hele verden. Hvor gammel var du da? Jeg var, jeg tror, 2. klasse, 1., 2., 3. klasse-agtigt. Og bliver hjemmeskolet. Altså, der er ikke noget. Altså, endelig får vi en pool, men der, jeg kan huske, at jeg havde sådan nogle små smølfer, der blev sendt fra Danmark, som de smeltede jo bare. Men, og poolen var forfærdelig varm, tænker jeg, hoppe i. Ja, poolen var bedre end ingenting, vil jeg så sige. Men ja, det var meget specielt. Altså jeg vil sige, at jeg er nok glad for, at jeg var barn, da jeg var der. Så husker man det anderledes. Og hvad var grunden til, hvad lavede din far, siden I skulle flytte hver 4 år? Min far er civilingeniør. Så han har altid arbejdet i udlandet. Ja. Og slæbt også med rundt. Så ja. Heldigvis fik du også lov til at tilbringe tid i Danmark, blandt andet Viborg, som vi har nævnt et par gange her efterhånden. Og da du voksede op, jamen hvornår kom musikken ind i dit liv? Jamen den starter egentlig... Den startede i Irak. Der var ikke andet at lave end lytte til musik. Den starter i Irak, ja, med mit Rod Stewart-bånd. Og jeg starter med at få mit første betalte job ved Viborg, for jeg starter med at synge i kirken. Og der kan jeg huske, der fik man 20 kroner hver gang, man sang. Hvor gammel var det da?
4. klasse. Okay, ja. Det er bare sådan for lige at... Ja, så der går jeg 4., 5., 6., 7. Ja, okay. Ja. Så der begynder du at tjene penge på musikken? Simpelthen. Men du havde hørt Rod Stewart i Irak? Jeg havde fået et Rod Stewart-bånd, ja. Jeg havde et Askepot og et Rod Stewart, så det passede meget godt sådan til... Det fyldte hele spektret. Men ja, jeg vidste allerede før jeg kom til Viborg, at jeg skulle være sangerinde. Hvad var det der gjorde, at du opsøgte det her med at synge hele tiden? Vi kender alle sammen til det her med, vi står og synger enten i brugsbadet, eller vi synger foran spejlet med en børste i hånden som børn. Ikke? Men og så tage den derfra til, at det er det, jeg vil. Der er mange, der vælger at blive advokat og ingeniør eller andre ting. Men det tror jeg faktisk kun, man kan svare på, hvis man har haft en anden ting, man måske også gerne vil. Men det har jeg aldrig prøvet at have. Så min allerførste hukommelser, minder fra barn, det er, at jeg står nede i kælderen i Roskilde med Meshibetov og synger ABBA-sange. Så jeg har aldrig tænkt på noget andet, som sådan, at jeg skulle lave. Jeg kender ikke rigtig andet. Og senere, jo mere jeg så går ind i den verden og udvikler det, så bliver det ligesom mit eget lille helle, mit eget anker i al vores flytten og al vores, opbrydning. Og det der med at hele tiden at starte forfra, hele tiden at være den nye i klassen, hele tiden at være den, der skal finde nye venner og passe ind, så havde jeg altid i min egen verden noget, ingen kunne ændre på. Så jeg tror, på den måde har det været rigtig vigtigt for mig. Og derfor har jeg holdt fast i det også. Bortset fra interessen og passionen omkring det. Ja, og det var godt døde. Starter med jo ABBA. Det kommer du så til at synge en hel del senere hen, jo, ikke? Jo. Ja, det er det, man kalder forscene. Careful what you wish for. Ja, præcis. Ja. Og den her interesse, delte du med nogle af dine veninder, selvom du formodentlig havde veninder i ganske kort tid, når I sådan flyttede rundt hele tiden? Ja, det gjorde jeg. Ja. Men det var ikke dem alle sammen, der var med på at sådan at optræde, og jeg tror, jeg lukkede en enkelt håndboldveninde med til at synge lidt Laban, men vi ville jo begge to gerne være Lesia, men... Hvorfor er der aldrig nogen, der var Ivan? Jamen, det ved jeg ikke. Men hun endte med at blive Ivan, ja. Men det var egentlig også okay at have det for mig selv. Det har vel også været svært, altså som barn, at flytte så meget. Altså det her med at få nogle venner, så man synes, nu har man fundet verdens bedste ven, og så går der ganske kort tid, så skal man sige farvel igen, og så ved vi jo alle sammen, at det er ualmindeligt svært at holde forbindelsen efterfølgende, ikke? Jo. Og sådan blev det. Jeg kan huske, da jeg startede i 8. klasse, for jeg ved ikke, efter mange flyt, men der kan jeg huske, jeg stod uden for døren og tænkte, ej, det her, det orker jeg simpelthen ikke igen nu. For det blev en svær alder at flytte i. Men ellers så var jeg egentlig okay, når man som barn, så er man, det er nemmere. Men den sved lidt i 8. Og så alligevel så gik det jo fint. Altså. Men man lærer også utrolig meget. Altså den med at bare kaste sig ud i verdenen og starte forfra, har jeg jo aldrig været bange for. Og det er der mange, især de unge mennesker, som er på mine sociale medier, der spørger mig om det, siger, hvordan tog du overhovedet til London, hvor jeg tænker, jamen det er overhovedet et spørgsmål. Altså man booker vel bare en billet. London, du er næsten baghaven i forhold til de andre steder. Ja, præcis, ikke? Ja, og bare kommer afsted. Ja. Men, havde du nogle søsken, som du voksede op med og var med på flytningerne, så du ikke var helt alene som bare? Ja, jeg har 2 store søstre. Det har så altid hjulpet lidt. Ja, en lille smule, ja. En lille smule. Men musikken, det kan jo andet blive din passion. Og du får først job i Viborg, hvor du begynder at synge i kirkekoret. Ja. Hvornår begynder du at tænke, det er fint nok at tjene en skilling her i kirkekoret, men det her, det skal jeg altså gøre noget mere ud af. Hvordan skal jeg komme videre? Hvad gjorde du der for at komme videre med det musikalske? Jeg tror, det rammer mig lidt der i 8. da jeg flytter til Vedslet, en meget lille by mellem Aarhus og Horsens. Og der kommer jeg ligesom, bliver introduceret for musiklivet i Horsens, og starter i bands, og fortsætter med at skrive numre. Jeg har altid siddet og ligesom leget lidt rundt med tekster. Men der ryger jeg ind i en meget kraftig musisk verden, som var rigtig lærerig. Samtidig med, at jeg så begynder at tage privattimer i Aarhus på konservatoriet hos en sanglærer. Og det var ligesom første skridt i
det stemmemæssigt, at jeg begynder virkelig at specialisere mig inden for stemmen. Og det med stemmen, det bliver jo altafgørende for dig, Helene. Yes. For ikke alene, så rejser du til London, men du har faktisk også sat dig et helt bestemt mål om, at det er en helt bestemt form for stemmetræning, du skal ud i. Ja, præcis. Jeg leder efter bel canto-teknikken, den gamle italienske operateknik, samtidig med en drøm om at blive stor sangerinde, og jeg skal bare ud i verden, så det gør jeg. Jeg hopper på en bus og lander i London, og møder så min sanglærer efter mange. Jeg går igennem mange sanglærer, jeg tester og prøver, og tænker, men jeg havde faktisk rimelig god viden omkring det inden, så jeg ville typisk have 1 time, og så tænkte, det var ikke lige helt det rigtige, og så videre til det næste. Så det tog mig faktisk en del tid for at finde Enrico, som blev min maestro. Du er kritisk. Altså, hvor gammel er du på det her tidspunkt, da du tager til London og er kritisk med at finde en rigtig sanglærer? Omkring 20, tænker jeg. Ja. Jeg gætter en lille smule, men det er omkring. Ja. Og hvad var det, hvor var det, de andre fejlede, hvis jeg må sige det på den måde? Altså, fordi du havde besluttet dig for, at det var denne her teknik, som du ønskede at lære, og det går ud fra, at dem, du kom hos, kunne i et eller andet omfang. Var de bare ikke gode nok, eller hvad var problemet? Eller var det også kemien, der ikke spillede? Nej, jeg tror faktisk, jeg havde viden med mig, som gjorde, at jeg kunne godt skille tingene ad, så man kunne ikke bare ligesom bilde mig hvad som helst ind. Og det er jo lidt det farlige ved stemmen, at vi kan ikke se den, så man kan i bund og grund bilde folk hvad som helst ind, frem for hvis du kommer til guitarundervisning, ikke? Men og der var blandt andet en lærer, hvor at jeg måtte ikke optage timen. Hvor jeg tænkte, okay, jamen, så kan jeg ikke arbejde hurtigt nok, det vil sige, så kan jeg ikke høre mig selv, når jeg kommer hjem. Så kan jeg ikke bruge dig til noget. Hvorfor må du ikke optage, det lyder skørt? Jamen lige præcis. Så der var jeg hurtigt videre. Og da jeg så møder Enrico, man kan bare mærke det. Hvad sker der med stemmen? Hvad bliver der sagt? Er det rigtige? Kender personen virkelig operaverdenen? Har vi de samme idealer inden for stemmen? Fordi det er jo heller ikke alle operasanger, der har en smuk stemme. Der kan også være fejl inden for den genre. Så man skal virkelig være kritisk, man skal være forsigtig, man skal blive ved til, man finder det, hvor man kan mærke i maven, nu er den her. Nu er det rigtigt. Og hvor svært var det så at få lært det sådan? Nu vil du til at sige, at man lærer jo hele tiden hver dag, men altså inden den sad der sådan, så du tænkte, nu er jeg klædt ordentligt på. Jamen det er jo et livsværk. Er det det? Det er ånd, det bliver ved og ved og ved. Og når du starter, så skal du bygge stemmen op. Det vil sige, at du skal placere den korrekt. Og det er simpelthen bare et hårdt muskelarbejde. Det er slid, og det er dagligt. Så jeg havde faktisk ikke råd til at gøre det, for jeg kunne kun komme en gang hver anden uge. Og så sagde Enrico til mig ret hurtigt, han sagde, prøv at høre, jeg tager dig ind, og så skal du gøre den træning, jeg beder dig om, og så snakker vi ikke om penge mere. Og det var 30 år siden. Det er flot. Og vi arbejder stadigvæk sammen. Nu flyver jeg ham bare til Danmark. Eller jeg tager over til ham. Ja, præcis. Ja. Han kommer og retter til. Du kan ikke gøre det selv, for du kan ikke høre det, når du står i det. Der skal være nogle andre ører på. Ja, det skal der. Ja. Og det her med at så skulle være solist selv, det kommer i hvert fald til at vente lidt på sig. Måske sådan, du laver det her på Ibiza selvfølgelig, ja. men du er faktisk også ude i at blive stemmetræner ved det engelske X-Factor, for det ikke skal være løven. Ikke? Ja. Og du har arbejdet ovenikøbet sammen med et band, som der vil være mange yngre mennesker end mig, der kender til i hvert fald, One Direction. Ikke? Fortæl mig lige om, hvordan går du fra at øve her på og lære den her, hvad nu hedder Bel Canto, ja. Og så til at selv blive stemmetræner. Ja, men det er jo det. Altså det lander lidt i skødet på mig, fordi jeg havde aldrig overvejet at blive coach. Og så kendte jeg bandet, der spillede på X-Factor UK på deres live tour. De havde en kæmpe arena-tur på omkring 65 shows. Og så ringer de til mig lige pludselig og siger, okay, kan du ikke komme ind i dag og lige hjælpe, fordi vi har ikke tid til gruppesangen. Og det vil sige, at alle de sidste 10 finalister kommer ind og skal alle sammen synge en sang.
Og der tog jeg så ind, og jeg er rimelig organiseret, jeg har rimelig styr på, okay, hvem skal have hjælp, og fandt sig ud af, okay, det kan jeg faktisk godt styre. Men management og dem, der ligesom stod bagved, lagde jeg også mærke til og sagde, okay, men hvem er hun? Og så blev jobbet faktisk, at jeg fik 2 uger til at gøre de der sidste 10 finalister klar til den der live-tour. Det vil sige, når de kom på fjernsynsprogrammet og skulle ud på live-tour, så havde jeg 2 uger til at forme dem og hjælpe dem og gøre dem klar. Det var ikke lang tid. Nej, det er ikke lang tid. Men der har jeg ikke tid til at bygge en stemme op, men der tager jeg, hvad de har, og maksimerer det. Både psykologisk og sangmæssigt. Så det er lidt et andet job. Og så kan man godt nå det. Og det var sådan, du startede med at arbejde med dem. Jeg går ud for, at du arbejdede mere med dem, eller var det kun her, du... Ja, det var X-Factor. Ja, X-Factor. Men... Og så kommer One Direction også ind i billedet på et tidspunkt? Ja, de kommer ind på mit 3. år. Okay. På en 3. plads. Og kommer så også igennem min mølle, der siger, jeg har de der sidste 10 finalister. Og så står der det der boyband, som fansen er allerede ude ved øvelokalet, og alle kan mærke, at okay, det har vi ikke set før på den her måde. Og så spørger drengene simpelthen, okay, kan du ikke blive hos os? Og det der, du siger med at bygge stemmen op, kan vi ikke gøre det? Så det gjorde jeg, så jeg tog med dem ud på X-Factor-turen på 5 uger. Og så lavede jeg et schema til de 5, det vil sige, jeg har dem en time hver. Og så kørte vi hver dag på hotellerne. Og så mødte de ind, og så havde jeg tid til at bygge stemmerne op, fordi de var jo unge. Så stemmen er slet ikke groet færdig, så der skal du virkelig være forsigtig. Og så var jeg bare med dem fra start til slut. Og var du med helt frem til, det gik på ubestemt pause? Ubestemt pause, ja. Ja. Jeg sluttede faktisk først her i år med Louis. Han var den sidste af mine drenge. Ja, de forsøgte solokarriere. Ja, præcis. Og der hjalp jeg dem så i deres solokarriere med at gøre dem klar, gøre deres band klar, og så lige være med dem i starten. Og det var så Louis, han blev så forsinket på grund af corona og hans mors død, tragiske omstændigheder. Så i år fik jeg ham gjort færdig som den sidste. Så det er super. De er alle sammen selvkørende, og hvad siger man, touch wood, at der ikke nogen, der har mistet stemmerne. Når først den er bygget op, så kan du faktisk ikke rigtig miste den. Du kan godt blive træt, men du kan ikke miste den. Det kan man ikke. Men det skal vel holdes ved lige stadigvæk. Der er vel, du har vel fortalt dem, at hør engang, drengen, nu er der altså ikke fester hver dag, og hvad der så ellers hører til. I skal altså huske at sætte x antal tid af til at få sovet ordentligt, og så til også at øve stemmen, ikke? Ja, det er ønsketænkningen. Men ja, når det sidder i musklerne. Ja, så der skal rimelig meget til, for den forsvinder. Men nu ved de i hvert fald. Ellers må de ringe. Ja, ellers må de ringe. Men det kan de godt klare, nu har jeg ikke engang fulgt med i, hvordan deres solokarriere er gået for de forskellige. Har de haft succes, og deres mange fans fulgt med? Ja, kæmpe succes. Ja. Og Louis' plade er lige gået nummer 1. Så det kunne ikke være bedre. Nej. Og så det er super. Ja, og så kommer man lidt frem til, at du tænker, nu kan de der drenge godt flyve selv. Ja. Nu er det på tide, at jeg kigger lidt på, hvad er det, Helene godt kunne tænke sig at gøre. Ja. Og du vender på et tidspunkt tilbage til Danmark. Og nu må jeg så spørge, er det, mens du er i England, du starter op på at sige, nu skal jeg gøre noget mere ud af solokarrieren, eller er det først, da du lander i Danmark, du begynder at sige, nu skal den have en skal? Jeg har aldrig rigtig forladt min solokarriere, og det, der var sværest for mig under One Direction-tiden, var nok det der med at sætte mig selv til side og stå på sidelinjen. Fordi tidsmæssigt havde jeg ikke særlig meget overskud til at skrive sange. Jeg formår dog at lave en plade, flyve til Danmark, lave en plade-launch, og så flyver jeg igen dagen efter ud på deres tur. Så det der med, at jeg har fokuset til at få bygget et publikum op, er en kæmpe forskel, og rigtig dejligt ved at være tilbage, og ikke at være ude på andres tur. Og hvordan har du så valgt at gribe det an? Altså,
du satte dig ned, og så skrev du nogle flere sange, da du så endelig langt den ikke fik lidt tid til det, ikke? Og har været i studiet selvfølgelig indspillet de her sange. Men hvordan får man så gjort opmærksom på, at her er jeg, og jeg synger fantastisk? Og det gør det jo. Man sidder og snakker med dig, men man gør, hvad man kan. Ja. Og man håber på, at det produkt, man giver videre, at det holder. Man håber på, at synger du for 8 mennesker, så kan det være, at de fortæller det til 8 mennesker og har haft en positiv oplevelse. Men det handler egentlig mere om musikken og sangen for mig. Og så, hvis det andet følger med, jamen, så er det fint. Men det er det, som jeg holder fast i, og jeg ved, som ikke stopper. Og sidder der 8 til en koncert, jamen, så får de også en koncert. Fordi et menneske er jo et menneske. Så sådan har jeg altid, det er ikke sådan, jeg tænker, okay, det var godt nok ikke en god aften, for der var kun 10. Det er faktisk været lige så sjovt med kun 10, som det kan være med 100 eller 200. Ja, men altså, Helene, en ting er jo at indspille det og sende ud, men det skal jo også helst ud og blive hørt nogle mennesker, og jeg forestiller mig, at der skal gøres en del. Nu har jeg jo selv været i branchen en del år, og man skal jo være fremme i skoene. Altså, der er ikke andre, der tænker på en end en selv, og så for i hvert fald at skubbe til de rigtige mennesker og sige, har jeg nu taget fat i det, har jeg nu gjort dit og datten. Ja. Det kræver vel også en hel del. Ja, men jeg er rimelig, jeg er nok... Enten kan man kalde mig fuldstændig skør i bolden, eller meget tålmodig. Fordi det, at jeg sidder stadigvæk nu, altså jeg bliver bare ved. Jeg tænker, der er ikke andet i min verden. Så jeg har ikke nogen plan B. Det har jeg aldrig haft, siden jeg var 6. Og det er gået meget godt, ikke? Så det er gået meget godt. og lad os lige, vi begynder at nærme os vejs inden jo, sådan er det jo, men lad os lige, jeg er lidt nysgerrig på de sange, du skriver selv, og den stil, du så har valgt at lægge dig an på, som du fortalte lidt om tidligere i programmet her. Ja. Sangene, du skriver, hvad lægger du vægt på, og hvor kommer inspirationen fra til de sange, du skriver selv? Jeg lægger vægt på melodierne. Det er ret vigtigt for mig, fordi at så min stemme får lov at være i det univers, hvor den kan ramme publikum bedst. Og så enten har jeg lavet nogle digte, for eksempel med min Nordic Room-plade, der havde jeg lavet en digtsamling først, som jeg så satte melodi til. Den her juleplade har jeg så lavet collaborations med de andre sangskrivere, som jeg også godt kan lide. Det univers kan jeg også rigtig godt lide at være i, hvor vi er flere, der sparer sammen og finder den der lille perle i sangskrivningssession. Men ellers så kan jeg bedst lide at arbejde så privat som muligt, og med Jono, som er min engelske sangskrivningspartner. Hvis du sådan lige kigger tilbage, hvad har været den største oplevelse for dig? Altså, her taler vi ikke om nødvendigvis større succes, men det der personligt, på det personlige plan, har været en stor oplevelse, hvor du siger, at det her, det var noget, der kommer til at betyde meget for mig resten af mit liv. Det var et godt spørgsmål. Tak. Jeg har så nogle perler på hele min rejse, hvor at jeg kan mærke, at der er ligesom, at jeg står ikke helt alene med det. Jeg har haft, altså jeg vil, hvis jeg er bare helt ærlig, så har jeg haft rigtig mange tidspunkter i min tid i England, hvor jeg tænkte, okay, nu giver jeg simpelthen bare op, fordi jeg kan ikke få det her, jeg kan ikke få det løftet af jorden. Det er ligesom følelsen, når du står med det selv, som du nævner. Og så tager jeg til USA med et demo, hvor jeg vælger at gå ind, dengang der var pladeselskaber, og gå ind og aflevere. Og jeg kan simpelthen ikke komme igennem nogen steder. Så går jeg sådan lidt nedtrykket ind i en kæmpe borders, der var CD, og går rundt og kigger. Og så falder jeg over en plade med sådan et blåt cover, og jeg tænker, okay, hvad er det? Og den står sådan fremhævet, der står Angels Voices, og sådan en engel foran på. Jeg tager fat i den, og så vender jeg den om. Og så er der 12 numre på, og 6 af numrene står der Helene Hørlyk. Så det er sådan en compilation med 6 af mine numre ud af 12. Som jeg vidste ikke, den var udgivet. Så sådan nogle ting, det står helt klart for mig, hvor jeg tænker, okay, jeg skal bare fortsætte. Du bliver bare ved. Så det er nok de der, øjeblikke i mit liv, hvor at man mærker, okay, nej, det er rigtigt nok. Du skal bare blive ved. Man kan mærke det nede i maven, ikke? Jo.
Og det håber du bliver ved med at se rundt og komme forbi Østjylland nogle flere gange. Yes. Og du satser jo ikke kun på Danmark, du satser også på det store udland. Så pøj med det, Helene. Ja, tak skal du have. Tak fordi jeg må være her. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste udsendelse. Welcome to my world. Won't you come on in?